Hej. Hej. Så er vi nået til juni, og det betyder, at alle de normale undervisningsdage er slut. Ja, det er det. Men inden vi når så langt, så tager vi et tilbageblik på maj måned. Se med her. Så har vi lavet et alkoholskab, der kan låses på tid. Sådan så, at hvis du nu er alkoholiker og har lyst til at drikke om morgenen, så har du ikke mulighed for det. Kokos og kondenseret mælk, hvad så chokolade? Det er lavet på frugter, og det er meget af det er økologisk. Det her, det er metalværkstedet. Der er indtil flere elever, som laver et sengsprojekt. De er lidt stress på nu, fordi de slutter her klokken 2, så skal de helst være færdige. Vi er i gang med at lave et teknologiprojekt, hvor vi 3D-printer. Og den er stået i 25 timer nu, så vi venter tålmodigt. I maj blev Danmarks største naturvidenskabelige talentkonkurrence unge forskere afholdt, og Sukkertop i den grad blev sat på kortet. Ja, og vi fulgte med her på skolen, da vinderne de blev kåret. Og vinderen det er Victor Boesen Ganløse fra 3. D på Sukkertoppen Gymnasium. Vinderen er Ellen Kærgaard fra 3. D på Sukkertoppen Gymnasium. Kæmpestort tillykke til Ellen. Vi er oppe på et niveau, som kan sammenlignes med reelle forskningsresultater. For vinderen er Victor Boesen Ganløse med projektet Observation af bredden i Mælkevejen. Kæmpestort tillykke til Victor. Ja, jeg har vundet unge forskere, og jeg er super glad for at kunne være den anden på Sukkertoppen for andet år i træk, der har vundet. Og så fik vi atter sat kulør på skolen, da vi igen fik afholdt Penguins Day. Hvordan går det med Penguins Day til videre? Det begynder at tørre ud i dem her. Ja, giver det sådan en halv time, så render folk og leder efter os, og det har mundbind. I dag har vi haft afsluttende musikquiz på DDU-holdet, hvor at det har vundet nogle spændende præmier. Heroppe. Den spiller Song of Scorps fra Ocarina of Time. Det er første præmie i DDU Musikspilskvisten. Nå, det var så mig episoden. Men skoleåret er ikke slut endnu. Snart kommer vi til den allerbedste tid på hele skoleåret. Nemlig, hvor skolen vrimler med glade studenter. Ja, og det glæder vi os rigtig meget til. Men indtil da, så er en rigtig skøn juni, og pøj pøj med alle jeres eksamener. Vi ses!